Ja, det vælger jeg at tro på, at det ikke gør. Altså, fordi jeg synes, vi har været dygtige til, uanset om vi har vundet den foregående kamp i Superligaen, eller om vi har tabt, som vi for eksempel gjorde mod Midtjylland, og så kom ud og levere. Og status er jo nu, at hvis man kigger, altså Superliga er Superliga, vi ligger nummer 3, det er ikke godt nok, det må vi gøre op i, gøre om i foråret, men hvis du kigger på vores europæiske kampagne indtil videre, så kan det ikke gøres meget bedre, end det vi har leveret indtil da, og derfor vælger jeg også at tro på, at den kamp i morgen, det er en kæmpe, kæmpe massiv kamp for FC København, for dansk fodbold, og der kan vi godt se bort fra, når vi går på banen i morgen, at der har været et par haltende resultater i den hjemlige liga. Tam istediğimiz sonuçları son maçlarda alamadık. Ama tabii ki lig maçı, kupa maçı bu maç bizim için çok büyük anlamı var. Ve bu maça inanıyorum ki çok iyi hazırlandık ve en iyi şekilde mücadelemizi vereceğiz ve umarım istediğimiz sonuca ulaşabileceğiz. Jeg tror for alle hold, uanset om du hedder FC København eller Galatasaray, så vil det altid være en fordel at spille på hjemmebane og specielt, hvad kan man sige, de europæiske kampe, vi har spillet både den her sæson, men også i mange tidligere sæsoner, der ved vi, at vi kan gøre ondt på alle i parken. Så sådan helt generelt i fodboldsporten, så er det selvfølgelig altid en fordel at spille på hjemmebane. Evet, tabii ki hangi maç olursa olsun, iç sahada her zaman bir fark var. Ve iç sahada taraftarlarımızla beraber tabii ki de en iyi şekilde oynayabileceğimizi düşünüyoruz. Ve tabii ki de bize bu büyük bir katkı olacak. Yani iç sahada oynamak. Jeg tænker, at FC København, alle vores spillere, skal have den største respekt for de klubber, vi møder. Og det gælder også i morgen med den historie, som der kommer på besøg. Og det, jeg mente med hjemmebane på et generelt punkt, det er, at når du spiller på hjemmebane, så har du som udgangspunkt altid. Altså, jeg vil altid hellere spille på hjemmebane end på udebane, fordi sandsynligheden for point er større. Men vi har set, som du også siger, at Galatasaray har spillet nogle rigtig flotte udekampe i Champions League med en fortjent sejr på Old Trafford. Og og faktisk også en rigtig, rigtig flot udkamp i München. Så, men det, at der kommer til at være et fyldt udebaneafsnit, der er vi egentlig bare glade for, at det giver endnu mere intensitet til i forvejen en god stemning i København. Galatasaray, şu ana kadar deplasmanda çok iyi performans sergiledi. Old Trafford'da 3 puanı aldı. Bayern Münih'te de iyi performans sergiledi. O yüzden Galatasaray'ın deplasmanda oynayacak bir kapasiteli takım olduğunu biliyoruz. O yüzden hani o yönden çok fazla bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Bir de taraftarı sorarsanız, tabii ki de fazla Türk taraftarı da olacak. Ama bu sadece atmosfere iyi bir katkı yapacağını düşünüyorum. Bir de Kamil konusunda tabii ki de ben her zaman şunu söylüyorum. Nerede oynarsak, kiminle oynarsak benim oyuncularımdan saygı göstermesini her zaman bekliyorum. Ve bunu da onlara da anlattım. Altså, det er det jo ikke jo. Og der er jo to ting i det. Altså, en ting er, at der er en modstanders træner, der bevidst forsøger at, hvad kan man sige, ydmyge mine spillere for det hårde arbejde, de lavede i München. Det er en ting. Det er ikke kønt. Noget andet det er, at det åbenbart er en gratis omgang at insinuere, at andre hold i en Champions League-turnering ikke gør deres bedste. Og mere er ikke at sige til det. Evet, bence biraz saygısızlık yaptı Galatasaray'ın teknik direktörü. Çünkü biz oraya gittiğimizde en iyi şekilde mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Ve Bayern Münih de aynı şekilde. Böyle tarz şeylere ben çok olumlu bakmıyorum. Çünkü çok saygısızca hem bana hem oyuncularıma hem de verdiğimiz mücadeleye. Jeg vil måske slutte med at svare på det spørgsmål, så vi ikke skal tage det mere. Det er, at man kan gå hjem og se, om Manuel Neuer 2 minutter før tid gjorde alt, hvad han kunne
for at vi ikke slapper afsted med en 1-0-føring. En 1-0-sejr. Undskyld. Bir de şunu ekledi. Manuel Neuer'in son dakikalarda kurtarışına bakın dedi. Ona göre kim ne kadar mücadele ettiğini görürsünüz. Altså, jeg synes ikke, det skal være et pressemøde, hvor vi sidder og laver overskrifter. Og jeg har stor respekt for den klub, den historie, vi skal møde i morgen, og det hold, vi skal møde i morgen, som jeg synes har udviklet sig flot over de sidste 2 måneder. Men hvis Galatasaray fører 2-0 i morgen med 2 minutter tilbage af kampen, og vi går hen og udligner til 2-2 i næst sidste minut og i sidste minut, går du så hen og siger tillykke til Galatasaray's cheftræner? Bizim Galatasaray karşı sonsuza kadar saygımız var. Büyük klub olduğunu biliyoruz ve büyük sonuçlara ulaştıklarını da biliyoruz son senelerde. Benim saygım Galatasaray sonsuza kadar büyük. Ama sana şunu sormak istiyorum. Eğer Galatasaray 2-0 öndeyse ve maç 2-2 biterse, ben sana tebrik edersem, sen bunu nasıl görürsün? Biz orada 1 puan almadık, 2 puan kaybettik. Doğru.